Jeg triller derned af. Ja. Bare lad være med at dø. Jeg skal prøve. Det er der ikke nogen grund til. Fuck. Jo, det her, det må være vejen. Fuck. Hvad er der? Har I nogensinde prøvet at køre ud over kortet? Ja. Sker der ikke noget ved? User joined your Bare du ikke channel. kører for langt Du ud, så mister sker bare der ikke noget. lastbilen. Hvor er jeg henne? Jeg kørte ud over vejen op i den nordlige del af kortet her. Og så sank jeg ligesom kviksand. Ja, bare log ind igen. Skal jeg bare logge ud og logge ind igen? Ja. Ja, det er Lige du så- bortkender her. Ja. Hvad for en vej kommer vi fra? Kommer vi fra den gule? Jo. Man kan slet ikke... Ej, hvor er det mærkeligt. Og så holder der en anden truck heroppe. Uden for kortet. Sådan. Holder der en anden truck? Har du nogen, der hørt... Har du lige duplikeret dem så, eller hvad? Det er den, du har kørt i jo. Nej, den holdt her i forvejen. Jeg har lige 0 FPS. Ja, du kørte også ind i et træ på min. Nå, ja. Fuck, da jeg så tændte den, så forsvandt den ned i jorden igen.